Åh, det er dejligt at blive kløet. Det er meget specielt, det her, ikke? Det er dejligt at blive mulet. Og det er godt, Max. Og skønt at blive børstet. Kløb hende i standen. Kløb hende i udendørsanlæg. Og kløb hende på savannen. Gav videre om næsehorn klør mere end alle andre. Det ved direktør og zoolog Richard Østerballe noget om. Richard, der er kløb hende overalt. Klør næsehorn mere end andre dyr? Nej, det gør de ikke. Næsehorn har faktisk en lige så følsom hud, som vi har, med en ganske fin og tynd overhud. Sådan at hvis man prikker dem med en nål, eller der er en myg, der stikker dem, jamen, så bløder det med det samme. Og de kan også mærke det med det samme. Til gengæld har de en meget, meget tyk underhud, og det er egentlig der, panseret ligger. Så de har en meget følsom hud, og de kan selvfølgelig godt lide at få den rørt og masseret og kløet på. Men samtidig så er det jo sådan, at næsehornene, de er nogle meget stive dyr, og de har nogle små, korte ben, så de har faktisk ikke ret gode muligheder for lige at bøje sig rundt og klø sig bag øret, som en ko eller en hest kan gøre, eller andre steder på kroppen. Så de er meget afhængige af at have noget at klø sig op ad, og derfor er de fantastisk glade for, når der bliver sat kløpinde op, hvor de kan stå og knuppe sig op ad. De levende kløpinde er dyrepasserne Lisa Nielsen og Henrik Østergaard Christensen.